Når man kører ud af denne landevej ved Skive, dukker Madsen Bioenergi op. Dette imponerende biogasanlæg er bygget af Lundsby Biogas, og anlægget er i driftsat i 2014. Vi producerer ca. 4,5 millioner kubikmeter metan, og en kubikmeter metan er det samme som en liter fyringsolie. Hvis man nu skal regne det om, så laver vi godt 500 kubikmeter metan i timen, og et almindeligt parcelhus bruger typisk et par tusind liter fyringsolie om året. Så på under 4 timer, der kan vi lave det energibehov, som et stuehus har. Det er et helt år. Energiforliget i 2012 gjorde det muligt at afsætte biogas til naturgasnettet til en fast pris, og derfor sprang de 3 brødre, Kim, Bo og Per, ud i at blive energiproducenter. Det er simpelthen blevet vores fuldtidsbeskæftigelse, os 3 brødre. Vi driver hver vores ejendom her omkring Balling, og vi laver selv de energiafgrøder, som på de anlæg, dem laver vi selv, og vi passer anlægget fra morgen til aften. For eksempel producerer brødrene majs på deres marker, som tilsammen udgør ca. 325 hektar. Derudover modtager brødrene omkring 120.000 tons gylde om året og en hel del dybstrøelse fra naboejendommene. Vi bruger 40 tons majs og 6 tons ro og 12 tons dybstrøelse og 12 almballer, vi skal have fyldt hver dag. Brødrenes biogasanlæg er ikke kun CO2-neutral. Det kan faktisk betegnes som CO2-negativt. Anlægget tager nemlig både metan og lattergas ud af gylden, hvilket er op til 35 gange så skadeligt for atmosfæren, som CO2 er. Man kan jo populært sige, at det her biogasanlæg det er jo betragtet som lidt nogle rensningsanlæg for landbruget. Hver dag køres der masser af gylde til anlægget. Alt gylde vejes på en brovægt, så der er fuldstændig styr på, hvad der tilføres anlægget og hvad der køres tilbage til landmændene som gødning. I det vi modtager noget svinegylde og noget kogylde, så har vi noget fosfor i den ene del og noget kali i den anden del. Brødrene gør meget ud af at deklarere, hvad landmændene får tilbage. Man får fuldstændig total sikkerhed for, hvor mange kilo N man får tilbage, og det er en stor fordel. Og man får en udnyttelsesprocent af den kvælstof, man får tilbage, som er noget højere end på almindelige gylde. Man får helt sikkert en bedre gødning tilbage, end den man afleverer. Hver måned tager vi tørstofprøver fra de enkelte landmænd for at sikre os, at vi har det optimale tørstof i vores gylde. Madsen Bioenergi er et af de første anlæg i Danmark, som opgraderer biogassen til bionaturgas, så det kan sendes direkte ud i naturgasnettet. Den CO2, som fjernes fra biogassen, renses for svovl og returneres til atmosfæren, men det svarer kun til den CO2, som planterne optog under vækst. Derfor kaldes biogas ofte CO2-neutral. Anlægget bruger en masse procesvarme til at rense biogassen med derude, og for at gøre den så CO2-neutral som muligt også, så har vi altså valgt at bruge halm til at lave varme med. Det er dette opgraderingsanlæg, der fjerner CO2 og svovl fra gassen. Selvom opgraderingsanlægget kræver en del varme, kan op til 80% af den tilførte varme efterfølgende genanvendes i reaktortankene. Også ved nedkøling af den afgassede biomasse genbruges varmen til opvarmning af gylden. Det sikrer, at det attraktive kvælstof forbliver i den afgassede gylde, således er anlægget tænkt miljøvenligt hele vejen rundt. Ugentligt tager vi pH- og syretalsprøver i reaktoren med, for at sikre os, at alt er, som vi forventer i vores reaktorproces. Anlægget har nu kørt i 2 år, og brødrene er ganske glade for anlægget fra Lundsby Biogas. Det er heldigvis gået bedre end forventet også, fordi at man jo selvfølgelig prøver på at bruge nogle forholdsvis konservative tal, når man sætter så stort projekt i gang. Og det har også lykkedes at få anlægget til at producere mere, end det vi havde forventet, så vi er godt tilpas.